Okay, og lyden kører, og det er take 3 nu her. Action! Velkommen til Roskilde Festival 2010. Vi står på Green Market, og vi er Græsrøddernes netværk for bæredygtig omstilling. Vi vil rigtig gerne snakke med festivaldeltagerne om, hvordan et bæredygtigt samfund kan se ud, og hvordan vi kommer derhen. Og når vi snakker bæredygtighed, så snakker vi klima, vi snakker miljø, vi snakker socialt, vi snakker økonomisk, og vi snakker naturmæssigt. Det vi laver, det er, at vi snakker med festivaldeltagerne. Vi pådutter dem ikke, at de skal mene noget, men vi vil rigtig gerne snakke om, hvordan de synes, at det her samfund ser ud, hvorvidt det er bæredygtigt, og hvordan vi kommer videre hen til at blive mere bæredygtige. Det gør vi faktisk ved, hvis jeg kan vise herovre, der sidder Søren, han har et klimaspil med. Og så spiller han et spil med festivaldeltagerne, og det gør han sådan, at der er et hold nord og et hold syd. Og så har vi ligesom repræsenteret hele verden. Og så handler det om, at man skal i et eller andet omfang forsøge at afspejle det spil, der sker på FN-forhandlingerne imellem COP15 og COP16 og COP17 osv. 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 Det, som er lidt anderledes for det her spil, det er, at vi alle sammen gerne vil have en retfærdig klimaaftale. Vi er altså ikke interesseret i at diskutere, hvorvidt vi skal have vækst eller ej. Vi er interesseret i at nå det bedste mulige bæredygtige stadie. Og det arbejder man helt imod både nord og syd. Og med det, der kommer man faktisk videre til at få nogle indsigter omkring, hvad der er bæredygtigt, hvad er udfordringen, og hvordan kan man lave en rimelig fordeling, som både er klimavenlig, men som også er social og økonomisk ansvarlig. Må jeg byde jer med indenfor? Kom indenfor. Som jeg faktisk sagde, så er vi jo et netværk af forskellige græsrødder. Og derfor så har vi taget et net med, som symboliserer, at vi bliver holdt sammen af nogle af de samme idéer og samme ønsker. Og at vi rigtig gerne vil tale om bæredygtighed fra forskellige niveauer. Prøv at se. Så er vi rigtig mange græsrødder herinde. Der er for eksempel Landsforening for Økologisk Byggeri, og vi har Hav og Klima, og vi har Dansk Kubansk Forening. Og alle sammen så er vi lidt interesserede i at få en lidt mere bæredygtig verden. En af de måder, hvor vi kommer til at snakke med festivaldeltagerne på, hvad det er, de gør, det er ved og har taget moder jord med. Og moder jord, lige nu slapper hun af, men når hun ikke slapper af, så er der en inde i hende, som står og interviewer festivaldeltagerne om, hvad de gerne vil sige til hende, hvis det var, at hun kunne snakke, og hvis det var, at de kunne sige noget til hende. Og moder jord, som jeg altså med, hun har det jo lidt varmt, og hun har det lidt skidt, og der er nogle ting, som hun frygter meget ude i fremtiden. Så kan man måske på den måde komme til at tale med festivaldeltagerne om, hvad de synes, at man skal gøre, og hvordan vi kommer videre i forhold til at have et mere bæredygtigt samfund. Og et af det, som er det største pointer, det er, at vi jo faktisk heller ikke rigtig ved, hvordan det er. Men vi ved, at der er nogle ting, som ikke fungerer særlig godt. Og det vil vi rigtig gerne snakke med festivaldeltagerne. Så velkommen til Genbo, og velkommen til Roskilde Festival 2010.